Jeg er lige hoppet op på briksen for at kunne vise jer det sidste punkt, hvor det ligger, og det er mave 36. Det er det punkt, som er rigtig godt, hvis man har diarré, og generelt bare et rigtig godt punkt til at styrke fordøjelsen, og det styrker immunforsvaret, og det giver energi. Hvis det er, at man vil læse mere om det på nettet, så hedder punktet ST36. Vi skal ned og have fat i benet og knæet, så man har knæskallen her, og den nederste kant af knæskallen, man ligesom kan mærke, at knæskallen den slutter. Den kant skal man finde, og så skal man bruge de her 4 fingre, så alle fingre på nær tommeltotten, og dem ligger man nedenunder, lige kanten af knæskallen, og så har man fundet ud af, hvor langt ned punktet det ligger på benet. Så sætter man en finger der. Så skal vi finde ud af, hvor langt ud det skal. Vi har knoglen her, der går ned midt på benet, den der kan gøre ret ondt, hvis man slår sig på. Der skal det en tommelfingerbredde ud derfra. Så find knoglen, og så kan man have knoglen en tommelfingerbredde ud. Så jeg er cirka det rigtige sted her. Og så kan man trykke her, og det kan man så trykke rigtig godt til. Og det vil som regel også være et ømt punkt. Men det er et rigtig godt punkt at trykke på. Og man kan ikke gøre noget forkert. Og det er et punkt, som findes i et rimelig stort område, så hvis man ikke lige rammer fuldstændig, det er lidt svært at finde, så virker det også fint alligevel, fordi det er et lidt større område, end nogle af de andre punkter er. Så det var mave 36.